Så du, hvordan Jonathan kiggede på dig? Det er sgu da, fordi jeg var sammen med ham i går. Altså, når man først har været sammen med mig, så vil man jo bare have mere. Var det god sex? Altså, jeg klager i hvert fald ikke. Men du ved, var den stor? Fordi det er jo bedst, når den er stor. Ej, okay. Men det var så også på tide, at du mistede din myt om. Hvis man ikke har mistet den nu, så mister man nok heller aldrig. Skal vi ikke bare få det overstået? Hvilket? Jamen, tror du selv? Giv mig den her. Stop, jeg skal ud med en eller anden klam støder. Seriøst, Camilla. Er du ikke træt af, at vi sikkert er de eneste, der ikke har mistet vores møde om endnu? Smil. Helt ærligt. Jeg gør det. Tør du ikke? Jeg gider bare ikke. Prøv at tænk på, hvilken lettelse det vil være bagefter. Plus, vi finder bare en, der er lidt ældre, som er mere erfaring. Fint. Seriøst? Jeg stoler på dig. Okay. Du kommer ikke til at fortryde det. Camilla, 18 år, lever det vilde studenterliv. Hvad hvis han finder ud af, at jeg kun er 15? Slap nu af, det gør han jo ikke. Vi tager bare den første den bedste. Hvem er ham her? Han er 25, Clara. Ja, erfaren. Har du overhovedet fundet en til dig selv? Ja, og han er fucking lækker. Vi har faktisk aftalt, at vi skal mødes i aften. Du mener virkelig det her? Selvfølgelig. Og vi finder også en til dig. Skal vi så ikke love hinanden, at vi gør det i aften? Og kun for at få det overstået. Okay. Jeg lover, højt og helligt, at jeg vil miste min mødom. I aften. Din tør. Jeg lover, at... Højt og heldigt. Jeg lover, højt og heldigt, at jeg vil miste min mødom. I aften. Hej. Clara? Min far. Kan du lide rødvin? Ja. Det var faktisk lidt heldigt. Det er sådan set det eneste, jeg lige har. Skål. Tak. Skål. Den er god. Vinen. Hvordan god? Den smager godt. Okay. Det... Ja, det er okay. Det er egentlig bare en, jeg har købt nede ved grænsen. Sådan set den billigste, jeg lige kunne finde. Det er altså et fint sted, du har her. Ja, det er hyggeligt nok.
kan ikke. Hvorfor ikke? Jeg kan bare ikke. Hvad? Clara? Altså, hvis ikke, vi skulle se, så jeg tog bare Twilight og En flænge i himlen med. Plus, så er der vist også lidt gossip, jeg mangler at høre. Så, hvordan gik det? Gjorde I det? Mm. Kan du, skal give mig nogle flere detaljer? Altså, han var vildt lækker, og... Oh, gjorde I det? Ja da. Altså, han havde fundet den fineste vin, og... tændte sterillys, og så sad vi bare og snakkede flere timer, som om at vi havde kendt hinanden altid. Og... Så blev det sådan mere intimt, og han rykkede tættere på mig. Og så havde vi sex, og det var mega godt. Så... Det er godt. Hvad med dig? Jeg gjorde det også. Var det godt? Camilla, hvad skete der? Jeg spurgte ham, om vi kunne vente lidt. Men han sagde bare, at det var spild af tid. Så begyndte han bare at rive tøjet af mig, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Så jeg gjorde ikke noget. Indtil det var overstået.